Informationsteknologi er også politik. IT er i dag en helt integreret del af det danske sundhedsvæsen. Derfor er det også et område, vi som borgere skal have fokus på og stille krav til. Region Hovedstaden har for ganske nylig lanceret en ny sundhedsplatform. Det er ikke en optimal løsning, men det er et skridt fremad. Løsningen skal gøres mere brugervenlig, og unødvendige indtastninger skal fjernes. Jeg mener, at man i fremtiden bør kunne kontakte sundhedsvæsenet med andet end kun en telefon. Vi skal ind i det 21. århundrede. Hvis man for eksempel kunne få forbindelse til sin læge med Skype eller Messenger, så var der måske mange besøg, der kunne undværes, netop på grund af den visuelle kommunikation. Jeg går meget op i kontrol af egne data. Hvad ved det offentlige om dig og din sundhed? Hvem har sidst læst din patientjournal? Er din patientjournal blevet solgt til et kinesisk medicinselskab? Læser forsikringen med, når det skal give tilbud på en forsikring? Alt sådan noget skal den enkelte borger have langt bedre kontrol over, hvis det står til mig. Vil du være med til at få bedre styr på informationsanvendelsen i sundhedssektoren, så stem på mig, Peter Borgersen, den 21. november til regionsvalget.